og Pia Olsen Dyhr, partileder for henholdsvis Liberal Alliance og fra SF. Det var jo ikke champagne, som flere medier påstod, men cava, altså med bobler var det jo, som du serverede for dine partifæller i går. Og det synes jeg da også, vi andre skal have glæde af. Og så kan du måske fortælle os, hvad det egentlig er, vi fejrer. For i går, der nævnte du jo særligt, at registreringsafgiften blev sænket. Og det betyder jo for eksempel, Pia siger foreløbig nej, og det betyder jo så for eksempel, at en Peugeot 208 bliver 13.000 kroner billigere, en Audi A6 bliver 47.000 kroner billigere, og en Porsche 911 Turbo bliver 350.000 kroner billigere. Og kan du ikke skåne med mig og sige, det kan jeg i hvert fald. Hvorfor er det, vi skal fejre, at de der biler, vi ser der, bliver så meget billigere? Jamen, det skal vi, fordi at det, at vi sætter registreringsafgiften ned, som koster statskassen ca. 300 millioner kroner, det giver borgerne en skattelettelse på 1,2 milliarder, og det skaber en øget beskæftigelse på 700. Til sammenligning, da Pia Olsen Dyhr indgik sin første finanslovsaftale i den forrige regering, der forringede de beskæftigelsen med 4.000. Det er dårlig socialpolitik. Må jeg ikke lige sige, at det giver et øget arbejdsudbud på 700? Det er det samme som øget beskæftigelse. Det bliver ikke sikkert, at de får arbejde alle sammen. Det er det samme som øget beskæftigelse, det siger alle økonomer. Men er du sikker på, at de får arbejde alle sammen? Det er det. Det er alle økonomers udgangspunkt, at når man øger arbejdsudbuddet, så stiger beskæftigelsen også. Det er ligesom, da kvinderne kommer ind på arbejdsmarkedet. Hvis der er job til dem? Nej, men det kommer der, fordi at man øger arbejdsudbuddet. Det er du helt sikker på? Fuldstændig. Så det er i virkeligheden, vi fejrer flere arbejdspladser? Vi fejrer flere arbejdspladser. Det handler ikke om store biler? Vi fejrer så samtidig også jo selvfølgelig, at det er lykkedes for første gang i 100 år at få knækket kurven omkring den øverste skat på biler. Ja. At vi giver børnefamilier og almindelige familier en mulighed for at få en lidt bedre, lidt sikrere bil. I Danmark har i flere år den mest solgte bil, også til børnefamilierne, været en VW Up. Altså en lille bitte bil, for at sige det lige ud. I Sverige har det været en Volvo V70. Ja. Der sidder man sikrere i. Det er en rar bil at køre rundt i. Det er godt for familien at have noget ordentligt, når de er på vej til arbejde osv. Okay. Så det er bare en god historie. Du sagde nej tak til champagne lige nu, eller til bobler? Til kavaen, Ja, jeg vidste, det var champagne måske. Hvad tænkte du i går, da du så Anders Samuelsen fejrede det her ved at servere dråber for sine partifæller? Ja, jeg synes faktisk, det var usmageligt. For vi har fået en finanslov, som i den grad jo belønner de rigeste arvinger får 1 milliard over de næste 4 år. Det er de rigeste eller dyreste biler, og det er jo altså de rigeste i vores samfund, der kan købe dem, som bliver billigere. Det er jo ikke Volkswagens Up. Den ændrer sig jo slet ikke i registreringsafgiften. Den registrerer 0 kroner i ændringer. Og det er jo også de rigeste boligejere, for hvis man kigger hen over landkortet, så det er jo ikke alle kommuner i Danmark, der får fordel af en indfrysning af grundskylden. Det er blandt andet København og Frederiksberg, eller for den sags skyld nogle af de nordsjællandske kommuner, vi kommer til at se indefrysningen hos. Og regningen, den efterlader vi hos vores børn, som kommer til at få dårlige børneinstitutioner, fordi omprioriteringsbidrag kommer til at slå igennem ude i kommunerne. Står bagved. Nu må du lade mig tale. Kommunerne har sagt ja til. Anders Samuelsen, det er jo ikke socialdemokrater, der sidder her. Nej, SF har sådan set ikke Prøv lige at forklare, hvorfor det er en omvendt Robin Hood, så kan Anders Samuelsen svare på det. Jamen, det er jo fordi, at det kommer til at have konsekvenser ude i vores daginstitutioner, får konsekvenser i vores folkeskole. Det får konsekvenser for vores miljø- og klimapolitik, der er sablet ned. Udviklingsbistanden, flygtningebørn. Det er dem, der betaler regningen, og det skaber ulighed i vores samfund. Det kan jeg godt forstå, at Anders er glad for. Det er jeg bare grundlæggende uenig i. Når Gini-kvotienten kommer efter den her finanslov, så vil man stort set ikke kunne se. Gini-kvotienten, det er jo det, der viser, om der er ulighed. Men lad os lige tage den her finanslov. Anerkender du præmissen her, der kommer fra kritikerne på venstrefløjen, og også Pia Olsen her, at finansloven tilgodeser de velstillede, relativt velstillede, på bekostning af de mindre privilegerede? Nej, det gør jeg ikke. Det, vi har fået kæmpet ind i finansloven, det er noget, som er med til at fremme vækst, og dermed er det med til at gøre kagen i Danmark større. Og det er meget sjovere at have en større kage og trække skat ud af, end en mindre kage. Det er vores bidrag til det her. I modsætning til, da Pia Olsen Dyhr var i regering, og vi havde omkring nulvækst og i nogle perioder minusvækst, så er vi med til at skabe vækst og skabe flere i beskæftigelse. Gør, at vi har råd til vores velfærdssamfund fremover. Det er jo ikke sådan, at du ikke sad i en regering, hvor man effektiviserede på et sted mellem 2 og 4% i sundhedsvæsenet hvert eneste år. Det vil du jo ikke påstå, der kommer ringere sundhedsvæsen ud af, eller hvad?
Men jeg synes, det er interessant, du har den der... Jeg synes, det er interessant med den der trylleøkonomi. Det er det ringere sundhedsvæsen, mens du havde magten. Det der, Anders Samuelsen, nu synes jeg, du for en gang skyld skal lade mig tale ud. Jeg synes, det er interessant med de her trylleøkonomital, at bare fordi man letter skatten for de rigeste i samfundet, så kommer der flere i arbejde. Hvad skete der i nullerne? Man gjorde det 3 gange. Man øgede skatten hos dem, der har allermest i vores samfund, og der kom ikke flere i arbejde. Pointen var faktisk, at vi stod i slutningen af regeringsperioden med 200.000 mennesker, der mistede deres arbejde. Så det er sådan lidt det der med, at regningsdrengene kan komme frem til noget på arbejdsudbud. Det er bare ikke reelle job, så det synes jeg ikke, man skal snyde nogen. Hvorfor lettede I skatterne, da du var i regering? Vi lettede skatten i bunden, og det var jo ret vigtigt for os. Blandt andet noget af det, vi gjorde, det var at lette skatten for enlige forsørgere med børn, for at sige, du skal have en ekstra hånd, fordi det er rigtig hårdt at være enlige forsørgere, for eksempel hvis man er kærestedame, socioassistent eller andet, og tjener allermest i vores samfund. Fordi jeg synes, det er rimeligt, at sådan nogen som dig og mig bidrager til nogle af dem, der tjener allermindst i samfundet. Det er egentlig god social profil. Du skal lige svare ganske kort på det. Du sagde jo en regering, der sendte selskabskassen. Ja, det vil jeg også gerne svare på. Jeg vil bare gerne have lov til at tale ud. Hvad siger du til det? Jamen, jeg tror ikke, det er nogen overraskelse for dig, Anders Samuelsen, for det vi diskuterede før. Det var ikke en idé, der var brugt i SF's have. Så du var imod det? Var sådan set, ja, det var i SF imod. Det var sådan set en kompromis. Sådan er det med mange ting. Lad os tale om den her finanslov i et større perspektiv, Anders Samuelsen. Der kom jo nogle tal fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd forleden, der viste, hvordan den årlige indkomst relativt har set ud siden midten af 80'erne hos de forskellige grupper i befolkningen. Og her kan man se, at de øverste 3% af befolkningen har fået tredoblet deres årlige indkomst efter skat. Middelklassen og arbejderklassen er også steget, men relativt set meget, meget mindre. Og gået i stå, kan man se, efter finanskrisen. Er det for dig simpelthen ikke noget problem for vores samfund? Det er ikke et problem, at der kommer en større ulighed, når det fører til, at langt de fleste bliver løftet. Det er det, som at være målet for hvert samfund, at vi bliver rigere. Alternativet til den kurve, det var jo, at vi så skulle sige, at det var bedre at bo i Danmark i 1990. Ja. Det var det jo ikke. Vi er alle sammen blevet rigere. Okay, så du synes, det er mere værdi, at en eller anden rig arving kommer ud en rig arving drøner rundt på sin hest et eller andet sted i Jylland og tjener penge på sine aktier, i stedet for en person, der går på arbejde hver eneste dag. Det har mere værdi for dig, kan jeg høre. Men prøv at høre, det vi taler om her, det er, hvorvidt den ulighed, fordi du siger jo også selv, selvom den her finanslov i sig selv måske ikke skaber særlig meget mere ulighed, så vil den være en del af den her udvikling, hvor uligheden vokser. Det siger du jo også, det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem, Pia Olsen. Det er jeg grundlæggende uenig i. Det, der har gjort Danmark stærkt, det har været et stærkt fællesskab, hvor vi alle sammen bidrager til, at vi har gode daginstitutioner, så det ikke kun er sådan en, som er født med en guldske i munden, men også en som mig, som får en chance senere i livet. At vi har gode folkeskoler, hvor alle får muligheden for at bruge deres talent. Det er også det, vi lever af senere hen, at vi får faktisk en dygtig arbejdsstyrke, fordi alle kommer i spil. Så det der med, at vi har et stærkt fællesskab, det synes jeg sådan set ikke, man skal underkende. Og det er det, der langsomt bliver undergravet med blandt andet en øget ulighed. Jeg forsøgte, og jeg forventer ikke at få et svar på det. Jeg spørger dig, om du synes, at Danmark var et bedre sted at være i 1990, end det er i dag. Det tror jeg simpelthen ikke på, at du kunne mene, at det var. Vi er blevet rigere, og det er smittet af på alle. Ja. Det, der er målet for Liberal Alliance, det er sådan set, at vi får et samfund, der er i vækst, og hvor der skabes nye arbejdspladser, hvor der er begejstring. Det der med, at så kan de rige arvinger rende rundt og ride på en hest osv., jamen det er der nogen, der vil gøre og vælge at gøre det. Men langt de fleste vil bruge de penge, som de får mere til sig selv, til at reinvestere i den virksomhed, som familien har bygget op. Sørg for, at der bliver skabt nye arbejdspladser. Sørg for, at folk bliver på den måde flyttet ud af en overførselsindkomst og i arbejde, at de dermed kan betale skat til det fællesskab, som vi alle sammen har gavn af. Men vi kan jo bare se, at den rigeste 1% i Danmark, de har jo øget deres formuer voldsomt, hvor resten af samfundet virkelig enten har stået lidt stille, eller i hvert fald gået marginalt frem. Og pointen er jo, skaber det så meget værdi? Skaber det værdi, det at man sidder og handler aktier hele tiden? Det er der flere banker, der gør og tjener fantastisk mange penge på. Mens jeg synes, det skaber meget mere værdi, at folk faktisk går på arbejde hver eneste dag og bidrager til vores sammenhængskraften. Det, Anders Samuelsen sagde, det er, hvis nu spoler tiden tilbage til midten af 80'erne eller 1990, der havde vi et samfund, der var mindre ulige, end det er i dag.
Mener du, at det var et bedre samfund? Altså, hvad er den negative konsekvens af den ulighed, vi lige så, eller den forskel på indkomsten, som vi lige så grafen fortæller os om før? Jeg har ikke noget problem med, at Danmark bliver rigere. Det synes jeg sådan set er godt. Det, jeg synes, der er vigtigt i samfundet, og noget af det, jeg tror, der var godt ved 90'erne, men altså, man skal jo lige passe lidt på med det der med at bare synes, fortiden er bedre. Der kan sådan set godt være en bedre fremtid. Men noget af det, der er vigtigt, det er, når alle talenter kommer i spil, at det ikke kun er nogle af de få. Og det Liberal Alliance dyrker i øjeblikket, det er mig-kulturen. I stedet for det vigtige fællesskab, hvor vi netop bidrager til hinanden, så vi får en styrke. Og det handler jo om, at vi for eksempel investerer i miljø og klima, fordi vi ved, at fremtidige generationer ellers kommer efter os. Og i virkeligheden kan vi heller ikke være bekendt over. Men Pia, prøv at høre. Vi har vedtaget en finanslov nu her, som øger beskæftigelsen med 700. Du startede med at vedtage en finanslov, der mindskede beskæftigelsen med 4.000. Altså, det var jo blandt andet, fordi vi afskaffede startsydelsen og kontanthjælpsloftet. Du skabte større arbejdsløshed på den måde, med den politik, du førte. Jeg skaber større beskæftigelse. Det er god socialpolitik. SF havde på et tidspunkt en erhvervsminister, som hed Ole Sohn. Jeg vil sådan ønske, at samtlige SF'er bliver erhvervsminister et års tid. For det gik op for Ole Sohn, at hvis man ikke har et erhvervsliv, som fungerer godt, som har nogle ordentlige rammer, så kan man ikke skabe arbejdspladser. Hvis man ikke kan skabe arbejdspladser, så kan man ikke skabe skatteindtægter til velfærdssamfundet. Derfor endte han med ikke at være SF'er længere, men så ind i Socialdemokratiet, og i dag, der tror jeg sådan set, at han står og banker på døren ude ved Liberal Alliance. Skaber ulighed vækst? Ulighed er med til at skabe vækst. Jeg går ikke ind for sådan et ekstremt ulige samfund, men prøv at høre her, hvis man gennemførte hele Liberal Alliances politik i morgen, så vil vi falde fra at være det mest lige. Jeg vil godt snakke færdigt. Det mest lige samfund i verden til at være måske nummer 2 eller 3. Vi taler om, at vi kommer ned på et samlet skattetryk, der svarer til svenskernes. Til gengæld kommer det op mod 250.000 flere i beskæftigelse. Vi taler om præmissen for den her diskussion, Pia Olsen. Er ulighed med til at skabe vækst? Nej, det kan vi jo netop se, at OECD, som jo ikke er nogen socialistisk tænketank, har modbevist. De kom for nylig med en rapport, hvor de gennemgik alle lande og sagde, noget af det, der virkeligheden skaber vækst i landene, også et land som Danmark, det er lighed, fordi man netop får alle mennesker i brug. Så vil jeg også bare grundlæggende sige, at et godt erhvervsliv har jo også brug for, at folk er uddannet. De har brug for stærke ungdomsuddannelser. Det er I vækster ungdomsuddannelserne for politibetjente. Det synes jeg jo i den grad undergraver vores fremtidspotentiale, fordi vi har brug for, at de unge bliver veluddannede også i fremtiden. Men altså, jeg har jo så den erfaring også ude fra virkeligheden, at når jeg oplevede, at vi skulle hjælpe folk, som var uden for arbejdsmarkedet, i arbejde og blive en del af fællesskabet, så krævede det, at jeg mødte nogle virksomheder, hvor det gik godt, hvor det gik fremad. Fordi hvis du møder virksomheder... Må jeg snakke færdig? Når vi møder virksomheder, hvor det går dårligt, og hvor de er på vej ned ad bakke, så møder man en lukket dør, eller også, så, når den åbner sig, så er det for at fyre folk. Derfor er hele mit perspektiv, det er at sørge for, at erhvervslivet har det så godt, at de kan ansætte folk, løfte folk ud af relativ fattigdom, ud af overførselsindkomster, og ind og få deres egen løn, og dermed være med til at være selvforsørgende, være et forbillede for deres børn, så de også kommer ind på arbejdsmarkedet. Det er jo beskæmmende, at dansk erhvervsliv i den grad har kritiseret det, I har lavet det sidste år, sammenlignet med det, der faktisk skete. Men SR-SF-regeringen var jo dem, der leverede faktisk både arbejdspladser og muligheder for dansk erhvervsliv. Anders, vi hørte lige Pia Olsen sige, OECD siger, og det er jo rigtigt, at stigende ulighed, relativ ulighed, giver lavere vækst. Jamen, jeg tror også, hvis man kommer over et vist punkt, så er det ikke gavnligt, men vi er jo slet ikke der. Vi taler om et Danmark, som stadigvæk er det mest lige, eller nummer 2 i verden på lighed, og vi taler om, at det parti i Folketinget, altså Liberal Alliance, der ønsker at sænke skatterne mest, ønsker at sænke det ned på et niveau, der svarer til Sveriges. Altså det svenske socialdemokrater kan leve med. Ja. Jeg synes, at hvis vi skal have en diskussion, politisk diskussion og en ideologisk indholdsmæssig diskussion, så skal vi lade være med at tale som om, at vi bor på hver vores planet. Der er ikke noget parti i Folketinget, der ikke ønsker, at vi har råd til et ordentligt sundhedssystem, uddannelsessystem, socialsystem. Ingen ønsker, at vi ikke har råd til det. Det vi er uenige om, det er vejen derhen. Og der mener du, at man gør det ved at brandbeskatte folk, og jeg mener, at man gør det ved at grundlæggende ikke, at man må lyve for danskerne, og konsekvensen af, at når man holder op med at beskatte folk, så får man færre penge i fælleskassen, og det betyder, at det går ud over uddannelse. Nu startede jeg med at spørge dig, og nu slutter med at spørge dig, Pia Olsen. Altså, nu vil jeg have givet dig et glas i starten. Det vil du sikkert stadig ikke. Nej, tak. Med et glas gravøl, er det så slemt med den her finanslov? Ja, jeg synes, det er med til at undergrave den sammenhængskraft, vi har i vores samfund. Det er fællesskab. Det er et skridt på vejen. Det er jo ikke, fordi jeg snakker om massegraven i morgen, men det er et skridt på vejen i den forkerte retning, og det har vi ikke brug for i Danmark. Det, der har gjort Danmark stærkt, det er sådan set et solidt fællesskab, at der er uddannelse for alle, og at det ikke er kun for de få. Man vil ikke kunne måle det på uligheden, vi vil kunne måle det på øget beskæftigelse. Det blev det sidste ord. Tak, det kom. Begge to. Det var så lidt. Tak. Så
Den franske præsident Hollande har jo som en del andre politikere i Europa og medier været ude og sige, at de vestlige lande i denne uge kom i krig med Islamisk Stat, ikke bare i Mellemøsten, men også med de europæiske statsborgere, der udfører angreb her i Europa. I morgen får jeg besøg af terrorforskerens absolutte nestor, franskmanden Gilles Kepel, og jeg vil spørge ham, om det giver mening at tale om en krig mod de europæiske jihadister. Det er i morgen aften 22.30. Tak for nu. Aftenen går på held, men ikke uden at Jersild ser nærmere på Dansk Folkepartis løftebrud i milliardklassen. Se med om lidt.